Hej, og velkommen til IHC webinar 2. Det er webinaret for nørderne. Tak til alle dem, der så med i tirsdags. Dem, der ikke så det i tirsdags, de kan se webinaret uden på vores uddannelsescenter. Jeg hedder Martin Hannibal. Jeg er produktchef for IHC. Jeg var desværre syg i tirsdags, så jeg var ikke med, men jeg så med derhjemmefra. Men det er så mig, der tager chatten og spørgsmål i dag. Vi har en lille konkurrence, hvor man kan vinde et gratis IHC-kursus. Og så har vi selvfølgelig også vores julekalender, man skal huske at være inde og skrave nogle lover, hvor man kan vinde en håndholdt arbejdslampe. Vi har for tiden stor efterspørgsel på smart home integration med IHC, hvordan kan man lave stemmestyring med IHC osv. Og det er egentlig det her webinar i dag kommer til at handle om. Søren, kan du ikke fortælle noget mere om det? Jo, men det vil jeg da gerne, og tak fordi jeg må være med. Det vi skal kigge på i dag, det er lidt omkring noget Raspberry Pi. Det har vi valgt som platform til det her. Der har vi valgt at installere en Home Assistant på og integrere den op mod vores IHC. Integrere Apple HomeKit. Så det er nogle af de ting, vi vil komme igennem. Så vil der være nogle spørgsmål. Har I nogle spørgsmål undervejs, så stil dem endelig. Så ved jeg, Martin, han er klar. Yes. Og han har også fået tilladelse til at afbryde indimellem. Så er der noget, vi lige skal have afklaret med det samme, så klarer vi også det. Det er de ting, vi skal igennem, inden vi slutter af for dagen. Det vi skal bruge, når vi skal i gang med at lave den her, det er, at vi skal bruge en Raspberry Pi. Raspberry Pi'en er en lille minicomputer. Så skal vi bruge et SD-kort. Så anbefaler vi, at man sætter en lille kasse på, og så skal der selvfølgelig en strømforsyning. Det er det, man ligesom skal ud og købe for at komme i gang med det her. Så skal vi ind på Home Assistant hjemmeside, homeassistant.io, og hente et image. Selve installationen af det her, der ligger en rigtig god guide inde på deres hjemmeside, og den vil jeg anbefale jer at bruge. De link, jeg har lavet her, de kommer ud og ligge bagefter sammen med vores webinar. Det sørger vi for. Så I kan hente linket og bruge det direkte, så I behøver ikke at sidde og skrive det ned nu. Det vi skal gøre først, det er at hente den, der hedder Balena Ector. Der ligger også et link inde på Home Assistant hjemmeside. Med den kan man brænde et image. Der går man helt simpelt ind, vælger det image, man vil brænde, sætter sit SD-kort i sin computer og trykker på flash. Så flasher den det. Det tager lidt tid. Den verificerer det også, inden den er klar. Når den er klar, så skriver den, at den er helt complete, og spørger, om vi vil lave et til, hvis vi nøjes med et i dag. Så sætter man sit kort ind i den her Raspberry Pi, tilslutter noget spænding. Når vi har gjort det, så går der cirka 20 minutter, så er det tid til lige at tage en kop kaffe eller noget drik. Skål. Skål. Efter de 20 minutter, så skal vi så ind og finde ud af, hvad det er for en IP-adresse, den her Home Assistant har fået. Der er forskellige værktøjer til at scanne det. Så går vi ind på IP-adressen, :8123. Det er den adresse, man skal ind på for at komme ind på Home Assistant. Herinde der skal vi så oprette et navn, brugernavn og password. Jeg har valgt at kalde den for Smart Home. Det er det, vores installation hedder herude. Brugernavnet det bliver også Smart Home. Og så et password, meget hemmeligt, som jeg har lagt ind i den. Når vi har tastet det ind, så kommer den og spørger, hvor er vi så henne? Her sætter vi en lokation. Jeg har valgt Ballerup. Det er her, vi er i dag. Så det er selvfølgelig her, jeg har sat ind som vores hjemmeposition i Home Assistant. Når vi har gjort de ting, kommer vi frem på det billede her. Inden under has.io, der er en, der hedder Add-on Store. Når vi går ind på den, så er der et menupunkt, der hedder Konfigurator. Den installerer vi. Ind og tryk på Install, så installerer den den. Så kan vi vælge, om vi vil have, at den skal vises i sidebaren. Det er i venstre side af vores skærm, der vil den komme frem. Så vil der stå Konfigurator. Det er her, vi skal ind og skrive nogle tekster for at tilføje vores IHC. Og alle de andre ting, vi vil tilføje. Når vi skal integrere den, så går vi ind på Home Assistant hjemmeside. Det er herinde, vi henter de ting, vi vil tilføje. Herinde kan vi søge efter IHC. Så er der lavet en installationsguide under den, der hedder Hub. Når vi trykker på den, så kommer der en lille boks. Det kommer der på de fleste af de integrationer, der ligger. Herinde der står så IHC. Noget IP-adresse. Vi har valgt IP-adressen på vores controller. Den hedder 192.168.83.
Vores brugernavn herinde hos Schneider, det hedder admin, og passwordet, det har vi også skrevet her. Man kan vælge at lægge passwordet et skjult sted under en fil, der hedder secrets. Det har jeg valgt ikke at gøre. Det kunne være, at I kom forbi og havde lyst til at prøve at styre den, så er det rart at kunne passwordet. Så må jeg lige spørge om ting, der bliver spurgt herinde på chatten. Er det kun den nyeste controller, man kan bruge til den her? Nej, det er et relevant spørgsmål, tænker jeg. Selvfølgelig er det relevant. Alle spørgsmål er relevante i dag, og skriv endelig flere. Man kan godt bruge de andre, altså Visual 2-controllerne. Hardware 6.1, 6.2 kan også køre ind imod her. Det er API, det virker i alle sammen, så alle controllerne kan bruges på den her. Yes, tak. Ja, godt. Når vi har tilføjet IOC'en og genstartet vores Home Assistant, så kommer vi ind på det billede her. Så henter den selv de ting ud, der ligger tilgængelige under lys og stikkontakter, switche og hvad der ligger af sensorer. Det kommer automatisk ind i det her system, så vi kan komme ind og styre på det, bruge det til at lave noget automatik videre frem i systemet. Man kan også tilføje noget manuelt. Når vi skal tilføje manuelt, så går vi ind i vores IOC-programmering, finder vores sted, vi vil sætte den. Jeg har valgt at sætte den i en funktionsblok. Går hen på funktionsblokken, holder kontrol inden, kører musen nedover. Når jeg kører musen nedover, så kommer der noget, der hedder ressource-ID. Det er det nummer, det er det unikke nummer, som den har i programmeringen. Det er det, vi skal tilføje inde i vores Home Assistant for at tilføje nogle manuelle emner. Jeg har valgt at tilføje en, der hedder hjemme. Det gør jeg ved at skrive switch, colon, så skriver jeg ID, og så det nummer, jeg har fra min installation. Og så giver jeg den et navn. Her har jeg valgt at kalde hjemme. Det er en, der kan bruges, hvis man skal styre, om man er ude eller hjemme, hvis man skal styre noget ventilation automatisk, afhængig af din position. Så vil den komme ind her under den, der hedder switch. Der står så en, der hedder hjemme nu, som bestemmer positionen, som vi kan bruge til at bestemme det i hvert fald. Så det er måden at manuelt tilføje forskellige emner. Så hvis der er noget, som ikke ligger standard, henter ud, når den selv opretter, kan I oprette jeres egne emner herinde ud fra hele jeres IOC-installation. Det er både på input og output, på sensorer og på funktionsblokke. Alt kan tilføjes manuelt herinde. Når vi så skal integrere Apple HomeKit i det her, jamen så skal vi også ind og finde ud af, hvad vi skal skrive. Og her er det forholdsvis simpelt. Vi skal skrive HomeKit : Når vi har gjort det, skal vi igen ind og foretage en genstart. Efter genstarten, så kommer den ind her. Så under den, der hedder notifikationer, over i venstre side, der kan vi se, der står noget nu. Det er fordi, den har nogen stående. Det, der står derinde, det er en kode. Det er den kode, vi skal bruge på vores telefon, når vi opretter Apple HomeKit op imod Home Assistant. Så det er en kode, der er genereret for at kunne sammenkoble de to ting. Det går vi ind på vores telefon, trykker på tilføj tilbehør. Vi vælger, at vi ikke har nogen kode eller kan scanne. Og det her, Søren, det er jo inde i den, der hedder hjemme-appen, ikke? Det er hjemme-appen på, Apple. På vores telefon eller Apple-enhed. Der kan vi så skrive koden manuelt. Den hedder bare manuel kode. Og der har jeg valgt at tilkoble det her Home Assistant. Det kommer frem, så snart jeg trykker manuel kode, så kommer den frem, hvis man er på samme netværk. Så det er vigtigt at være på samme netværk, når man laver det her. Og så er det at indtaste den kode, vi lige har fået fra vores Home Assistant, direkte over på vores telefon. Efter vi har gjort det, forbinder den, og så kommer alle de komponenter ind, som vi har oprettet. Det er for eksempel i værelset, der sidder en pære, der sidder noget hjemmeposition, det er den, vi lige lavede før. Alle tingene kommer ind i det billede her. Så med de få ting, vi har lavet her, jamen så har vi tilkoblet vores IOC-styring til Apple HomeKit. Nu vil jeg gå ud, og så vil jeg vise jer, hvordan det kunne virke, når man har tilkoblet de ting. Yes. Og mens Søren lige går derud her, så fortæller jeg lige lidt om, hvad vi har lavet herude. Det er jo faktisk en live demo, I skal til at se. Og vi har en IOC-installation, og så har vi installeret en iPad derude, hvor vi har lavet den integration og en Raspberry Pi, som Søren lige har gennemgået her. Det er herovre i vores lille prøvehus, jeg vil vise jer det. Vi har her i vores atrium, der har vi bygget sådan en lille installation jo. Og det er den, vi skal prøve det på. Det vi skal kigge på, det er på lampen her, og den lampe, der sidder oppe i loftet.
Og måden jeg gør det på, det er, at jeg tager via en Apple-enhed, trykker, beder Siri om at udføre nogle ting for mig. Det kunne være at tænde lyset. Det gør jeg ved at trykke og sige tænd alt. Tænd alt. Okay, det er tændt. Så tænder lyset, både i standardlampen og i loftet. Det er en af de kommandoer, man kan bruge med Siri. Man kunne også vælge at bruge en anden. Vi kunne vælge at sige sluk alt. Okay, det er slukket. Og så slukker vi lyset igen. Nu vil jeg gå tilbage til Martin. Yes. Og mens Søren så kommer tilbage igen, så kan jeg fortælle, at det vi også har sat op, det er jo, at vores iPad ligesom herude fungerer som en home hub i HomeKit-systemet. Det vil sige, det er den, der er geolokationen for, hvornår er man hjemme. Så nu vil Søren lige fortælle lidt om, jamen, hvordan kan vi så eventuelt også sætte noget geofencing op med det her? Ja, det vil jeg gerne. Yes. Det vil jeg meget gerne fortælle om. Det vi kan gøre, det er, at vi i vores home, vores Apple HomeKit, kan gå ned der på den, der hedder automatisering, og oprette en ny automatisering på det. Der går vi ind og siger, jeg har valgt, når nogen ankommer, det vil sige, når jeg kommer hjem, det er den eneste telefon, der er koblet på lige nu, så det er den, jeg vælger. Når nogen ankommer, trykker på næste, hvad skal der så ske? Jamen, så tager jeg den sensor, jeg lavede før, der hed hjemme, vælger den, og når jeg har valgt den, så skal jeg ind og vælge, skal den slå den til, eller skal den slå den fra? Jeg har valgt, den skal slå den til. Så nu kobler den automatisk til, når jeg kommer i nærheden af den iPad, der sidder ude i vores hus. Tilsvarende så laver jeg så en, der hedder, når jeg nogen tager afsted, det er så, når jeg forlader huset igen, jamen hvad skal den så gøre? Og der har jeg så valgt igen at tage den, der hedder hjemme, og lade den slå den fra. Det vil sige, at jeg siger bare, at den skal slukke. Så nu tænder og slukker den med min position på telefonen. På den måde, så får man meget hurtigt lavet sådan en lokationsstyring til sin IOC. Så nu har vi gjort, at den ved, hvor telefonen er henne. Vi kan styre den via Siri med de ganske få step, vi havde her. Det er jo faktisk en slags automatiseret statustryk, kan man sige, ja. I vores IOC-system. Ja, lige nøjagtigt. Yes. Jamen, så tænker jeg, at vi skal tage nogle spørgsmål på chatten. Ja, hvis du har fået nogle gode spørgsmål, det så har jeg. Jeg har fået rigtig mange. Og stille endelig flere. Ja. Der går mange spørgsmål på, kan man knytte flere controllere til en Raspberry Pi? Ja. Eller et Home Jamen, Assistant? Jamen, det kan I sagtens. Der, hvor jeg gik ind og skrev min IP-adresse på controlleren, der skriver jeg IP-adressen på den næste controller nedunder. Igen, brugernavn, password, tilføjer den, så vil den også indlæses fra den næste controller. Og der kan I selvfølgelig også køre nogle manuelle kontakter på de enkelte controllere, som I selv opretter. Så det kan man sagtens. Man kunne også vælge at lade den styre via Home Assistant, så den ene controller kan styre i nummer to, så man på den måde kan sammenkoble dem via nettet. Så helt klart en mulighed. Yes. Der er også nogen, der spørger, hvilken Raspberry Pi skal man bruge for at have størst mulig stabilitet, og hvordan undgår man, at controlleren genstarter osv.? Ja. Altså, har vi nogle erfaringer og nogle anbefalinger? Min personlige erfaring er jo, at jeg har kørt med en 3B Plus i noget tid. Lige nu har jeg en 4, fordi det synes jeg var sjovt at prøve den også. Men man kunne også vælge en hver anden. Det behøver ikke at være en Raspberry Pi. Det er bare det, vi har valgt herinde som udgangspunkt for den installation her. Man kan også vælge en Windows-computer, eller hvad man nu har stående derhjemme, og køre det på den. Selve systemet kan køre på rigtig mange forskellige computere. Så. Mm. Det er kun en af mulighederne med en Raspberry Pi. Der er også mange, der spørger ind til omkring supporten på alt det her. Jeg tænker, det kan jeg jo også godt svare på. Altså, det er jo et open source program, som vi ikke understøtter på den måde. Det er heller ikke os, der har lavet den her integration op mod Home Assistant. Men vi synes, den er rigtig god, og vi synes jo, det kan vi jo også se herinde på chatten, hvordan I er så gode til at hjælpe hinanden, alle vores gode IHC-brugere. Ja. Så det kommer ikke til at være noget, vi kommer til at kunne hjælpe med? Nej, ikke. Det vil ikke være noget, vi kører i vores support. Nej. Det er det ikke lagt op til. Men vi vil gerne guide og inspirere til noget brug, som vi gør her. Ja, vi vil gerne være en del af det. Og vi vil også gerne hjælpe jer lidt på vej, som vi gør her. Og med nogle videoer og så videre, som vi har inde på vores uddannelsescenter. Der lægger vi jo forskellige videoer ud.
Så det er jo en mulighed at gå derind og finde video omkring det her. For der vil det blive lagt ud løbende. Mm. Ja. Yes. Mm. Har vi flere gode? Er det, der er en her, der spørger, Kim Andersen spørger, er det kun Apple HomeKit, som virker, eller kan Google Assistant for eksempel også bruges? Man kan integrere rigtig mange andre ting, også Google. Du kan også integrere forskellige andre, dit Sonos, forskellige andre lydsystemer. Så det er kun et eksempel på, hvad man kan, og det er det kun for at komme i gang, at vi har lavet den her. Så her kommer vi i gang med vores IOC op imod en telefon, og kan lave de to integrationer, og så kan man ligesom inde på Home Assistant hjemmeside, finde de øvrige. Der er omkring 1.500 integrationer lige nu til rådighed, men det går forholdsvis stærkt, så der kommer hele tiden flere. Det er et rigtig godt community, der laver det her, som virkelig gør noget af det. Ja. Så kommer der et spørgsmål, om vi har overvejet at lave en åben og dokumenteret API til IHC. Det kan man da sige. Det kunne jo godt tænkes. Jeg tror også, Søren nævnte det sidst på sidste webinar, at det er da noget, vi går og håber på, vi kan lægge ud. Den er jo egentlig eksisterende i forhold til blandt andet Bang & Olufsen bruger den i dag. Ja. Så det er bestemt ikke, det kan vi ikke udelukke, at det kommer på et tidspunkt. Nej, det håber jeg jo, og det var også det, jeg sagde i tirsdags, at det var der plan om at lægge ud, så nu er det jo kun op til vores produktchef at føre det ud i livet. Tak for det. Ja. Så skal vi se her. Der er jo mange spørgsmål. Mange gode spørgsmål. Mens han lige finder et godt spørgsmål til mig, så viser jeg lige en Facebook-gruppe, som jeg gerne vil reklamere lidt for. Dansk Home Assistant-gruppe. Herinde, der er rigtig mange aktive brugere på Home Assistant, og de er rigtig, rigtig gode til at hjælpe hinanden. Herinde kan man finde spørgsmål og svar på rigtig mange ting og få hjælp til integrationer, hvis der er noget, man er i tvivl om. Så meld jer ind i gruppen. Brug den aktivt. Det er et rigtig godt forum. Rigtig mange dygtige, der gerne vil hjælpe hinanden derinde også, ligesom vi har på IOC-forumet. Der er nogen her, der spørger, hvis man nu manuelt tilføjer en temperatursensor fra IOC, hvad så er den letteste måde at reducere decimaler på i Home Assistant? Det kan godt være en udfordring at reducere antallet af decimaler. Antallet af decimaler kommer jo fra IOC-controlleren. Den kører med de her decimaler, og Home Assistant gør bare det, den henter det hele over. Så derfor så kan det godt være svært at reducere det direkte. Man skal ind og lave noget beregning af det. Jeg har selv gjort det. Jeg reducerer mit antal af decimaler ved at gøre det i Node-RED, som også er en tilføjelse, man kan gøre på Home Assistant. Ja, nu du siger Node-RED, så spørger mange folk spørger også, er der, altså, understøtter vi andre integrationer, for eksempel, der bliver nævnt IOC Captain eller OpenHub, for eksempel. Det kunne vi måske også lige knytte nogle ord på. Jamen, det kan vi sagtens. OpenHub, IOC Captain og de andre er jo også bare integrationer, ligesom Home Assistant. Det er parallelle systemer, som kører på nøjagtig samme måde. Det er kun et spørgsmål, hvor meget vi har mulighed for at tilføje. Og vi har bare valgt at gå med Home Assistant og være det system, som vi fortæller lidt om. Så det er ikke, fordi man ikke kan bruge de andre, det kan man sagtens. Vi har bare valgt den her som udgangspunkt. Ja. Ja. Der bliver jo ved. Jamen, det er spørgsmål, dejligt. Det er jo rigtig dejligt. Og kom bare med flere. Når vi ikke at svare på dem alle sammen i dag, så tager vi dem bagefter, og så lægger vi nogle svar ud til jer. Ja. Så er der spørgsmål, vi ikke når, så tager vi dem bare bagefter. Så bliver endelig ved med at stille spørgsmål til os. Ja. Man kan sige, at vi har TB, han var her vist også sidst, så vidt jeg husker. Ja. Som egentlig spørger, jamen, vi står jo og reklamerer for et produkt, som vi ikke supporterer. Hvorfor gør vi det? Jamen, det er fordi, vi synes, det er noget, der kan give værdi for vores brugere. Det behøver ikke alt sammen at give værdi for Schneider. Det gør det på en eller anden måde, fordi vi vil jo gerne have integreret det med IHC'en. Men det giver værdi for vores brugere, for vores kunder. Og det er jo det, vi også gerne vil. Det er ikke kun et spørgsmål om at sælge nogle IHC-controller. Det er også et spørgsmål om, at vi får værdi i de huse og i de installationer, der er. Ja.
Der er også nogen, der spørger, hvor store installationer understøttes. Det er lidt tilbage til den her med hvor mange controller man kan sætte på. Ja, altså jeg har selv prøvet den med to forskellige, det er hvad jeg har til rådighed i installationen. Men jeg ser jo ikke rigtig nogen begrænsninger i det. Vi kører via noget netværk, det vil sige, at vi har ikke rigtig de begrænsninger med kommunikationshastigheder, som vi ellers normalt ville have, hvis vi kører via vores datalinjer. Der snakker vi jo noget kommunikationshastighed fra et output og til et input, når vi kører ledningerne direkte imellem, som vi har integreret før. Her der kører vi via netværket, så der er det jo en netværkshastighed, vi er afhængige af. Og det gør det også nemmere, hvis man laver en broadcast, slukker alt rundt til alle sine controllere. Fordi den kan jo sende den ud til mange flere og meget hurtigere, end vi kan via datalinjer, der skal igennem 3-4 controller for at nå ud. Mm. Så spørger Mikkel her, han spørger, vil I anbefale, at man opsætter sin logik i IHC? Smart Assistant eller HomeKit, det må være Home Assistant, han mener. Altså hvem skal bestemme i det her system? Går altså, jeg ud fra, at det er det, Mikkel spørger om? Jeg har personligt valgt at opsætte logikken i controlleren, så hver enkelt system i min installation kører for sig selv. Jeg har valgt, at min ventilation skal køre for sig selv, min IOC skal køre for sig selv. Alt skal kunne køre, og så lægger jeg min Home Assistant som et top gateway hen over det hele. Altså til at integrere tingene. Så sker der noget en dag, er der et eller andet netværksissue i min installation. Det er mig selv, der har lavet den. Jamen, så kan man udelukke Home Assistant, og så vil alle systemerne køre standalone alligevel. Det er grunden til, at jeg har valgt at lave logikken nede i IHC-controlleren. Så jeg mister ikke varme, jeg mister ikke lys. Alle tingene kører ligesom videre. Og så er det bare et overliggende lag. Mm. Så, og det er jo det, der er fantastisk ved de her brugere. Ikke? De begynder at svare hinanden inde på chatten, så vi behøver måske ikke engang at svare på dem her. Vel? Altså. Jamen, så lad os høre svarene, det kan være, at de ved noget. Der er blandt andet noget med, om der kommer en temperatursensor i Opus. Eller skal vi fortsætte med at bruge Zigsa? Der vil jeg jo sige, altså, jamen hvis I bruger Zigsa og hans fungerer, jamen så brug dem. Jeg tror ikke, vi kommer til at komme med mere i Opus. Det er ikke lige det, der er store volumener i, må jeg sige, i forhold til, at vi skal udvikle et helt nyt produkt til det. Det tænker jeg sådan set også er et rigtig godt svar til det, og Zigsas produkt er jo ikke et dårligt produkt, det er jo et ganske udmærket produkt. Og brug da det, hvis I har Opus. Det er fint. Så er der en her, der hedder Thomas Heller, han har lige skrevet, der er flere IHC'er i Home Assistant, du nævnte det godt nok, men hvilken en skal man vælge på listen? Der er lidt forskellige, de er egentlig ens alle sammen. Grunden til, at de laver flere, det er deres søgemetodik inde på Home Assistant. Så den ene, den hedder Hub, det er ligesom hoveddelen. Den næste, den hedder Switch. Jamen, det er alle de switche, man har inde, det er, hvordan man tilføjer dem manuelt. Og så er der en, der hedder Light og Sensor. Og dem, der er der, er egentlig bare forskellige versioner af det samme. Det er forskellige for at få søgehistorikken. Så når man går ind og søger på de sensorer, man kan bruge i Home Assistant, jamen, så kommer IHC'en som en sensor. Søger man på switche, så kommer den som en switch. Så det er egentlig den eneste forskel, det er samme side, man kommer ind på. Så vælg hubben, det er hovedsiden, og brug de oplysninger, der står derinde. Mm. Ja. Så er der nogle spørgsmål omkring vores egne apps. Altså, det synes jeg også, du svarede på sidst. Gjorde ja, du ikke det? Men vi tager den da gerne. Ja, vi tager den da gerne igen. Nu har vi vist eksempel på, hvordan man kan tilføje sin installation, kan tilføje en ekstra dimension ved også at få den over på en Apple, for eksempel. Så man både kan styre på vores app, men man kan også styre den via en Apples HomeKit. Så det er bare at tilføje en ekstra app, en ekstra styremulighed, give lidt mere valgfrihed med det, vi har vist her i dag. Mm. Så det er jo egentlig, svaret på det. Ja. Det er en ekstra, det er ikke til at erstatte noget. Nej. Og man kan sige, at vi synes jo, at for eksempel vores IHC-tablet, det giver nogle andre muligheder måske end Apples egen. Og der er det jo smag og behag, hvad man vil og vil bruge, kan man sige. Ikke? Så det bliver helt op til folk selv. Og nu begynder de også at skrive her omkring,
forskellige platforme. Der er nogen, der skriver, kan lad være med at køre på Raspberry Pi, køre på en Nuke, eller der er nogen, der skriver, jamen kør det på en NAS. Jamen det kan man også, som Søren sagde før, der findes masser af images og integrationer, man ligesom kan køre Home Assistant på. Og vi har jo endda også en her i industrien, den kan vi lige så godt også nævne. Ja, selvfølgelig. Som hedder Magelis, som egentlig også er en Raspberry Pi. Med en harddisk i stedet for et SD-kort, sådan, som jeg forstår. Det er en Raspberry Pi, udstyret med en god harddisk, mulighed for noget netværk på, mulighed for noget GPS, altså noget mobiltelefoni, mobilnetværk på. Så den giver lidt flere muligheder, og så er den i et industrikabinet. Det er jo også lidt værd, at man ligesom får det ind i en ordentlig kasse. Mm. Så vi har også et produkt i Schneider, som ligesom understøtter det her. Mm. Så der findes rigtig mange muligheder, kan man sige. Der var også nogle spørgsmål i forbindelse med, jamen kan man så, når man nu har Home Assistant kørende, kan man så køre en Philips Hue sensor og få den til at snakke sammen med IHC? Altså nu, Philips Hue sensoren skal vi jo ikke bruge, fordi der skal vi hellere bruge en IHC, men selvfølgelig kan man det. Det er jo kun et spørgsmål om at lave vores program, gå ind og indsætte en PIR sensor i programmet, og den PIR sensor har et unikt nummer, ligesom det jeg viste før med vores funktionsblok. Det nummer refererer vi jo bare til fra vores Philips Hue-sensor, så når sensoren aktiverer på Philips Hue, så sender vi signalet ned i IHC'en, og så kan det også bruges. Perfekt. Så selvfølgelig kan man det, men det er jo ikke det, I skal gøre. Nej. Så er der så en, der spørger noget, man måske godt kunne bruge. Det tænker jeg i hvert fald er ret relevant, og mange jeg spørger efter, eller der er mange, der spørger til mig efter. Kan man anvende IHC Wireless for eksempel til at styre Philips Hue-lyskilder på samme måde? Svaret er jo stort set det samme. Det igen, det er vores trådløse systemer. Jamen, de har også numre, ligesom de andre har. Så igen, det unikke idé fra trykket ud i Home Assistant op imod en Philips Hue. Og så kan du komme ind og lave dine scenarier, dine styringer direkte den vej også. Så ja, det kan godt lade sig gøre. Mm. Så er der en, der skriver, vi har da ikke en wireless bier. Nej, det har vi ikke. Nej. Det har vi. Og det kan jo så være grunden til, hvis man endelig vil have en wireless PIR, så kan vi bruge Philips PIR'en. Men vi anbefaler jo stadigvæk at bruge en fortrådet PIR i Fuga-format. Yep. Og vi skal nok lægge et link op til den her. Det er Martin, der spørger, et flot navn i øvrigt, der spørger, om vi lægger et link op til den her Magelis-boks her. Ja, det kan vi sagtens lægge op bagefter. Ja. Den har et meget langt varenummer, så det er godt at få et link på. Så er der en. Thomas Heller spørger igen. Nå, det har Kim Andersen allerede svaret. Det er simpelthen fantastisk, det her. Hvordan, det er dejlige bruger, vi har. Hvordan de svarer hinanden. Det er lige før, vi ikke behøver at stå her. Jamen, så skriv nu flere spørgsmål. Martin synes ikke, der er nok. Hvad er udsigten til nye IHC wireless produkter? Det må jeg nok hellere svare på, hva'? Jamen, det kan du godt få lov til. Mig. det handler om, at IHC wireless produkter, de kører jo egentlig meget godt, som de kører. Jeg tror, den teknologi, de kører på, den kommer vi til at fortsætte med det sortiment, vi har. Så umiddelbart er der ikke planer om at lave nye wireless produkter. Søren løftede sløret for i tirsdags, at der jo kommer den her LED-dindimmer i 2020, tror jeg, du var så venlig at love. Ja. Jeg kan love for, at det bliver tidligt i 2020, hvis det står til mig i hvert fald. Det gør det. Men der er ikke lige nogen nye wireless-produkter i roadmappet lige nu. Det kan jeg godt afsløre. Men jeg synes jo egentlig også, at det her det var spændende at høre, så jeg har glædet mig til, at du kom med et eller andet, men nej. Det gjorde jeg ikke. Nej. Der er så Thomas Heller spørger her, hvad er talekommandoen så til at dæmpe lyset? Det kunne være, hvis man går ind og sætter den op mere realistisk, nu har jeg tændt alt, det kunne være, at vi kaldte den lys over spisebord. Jamen så er talekommandoen lys over spisebord 50%. Så du siger simpelthen bare procentsatsen, den skal sætte den på. Så dæmper den til 50%. Eller til 90%, eller hvad det er, du ønsker. Så en procentsats efter navnet på den dimmer, du vil styre. Ja.
Så er der en, der spørger her, JM, han spørger, om Home Assistant-scener er kompatible med IHC. Han spørger, fordi han er ikke i stand til at tilføje IHC-devices til Home Assistant-scener. Men han spørger også bredt ud i forum. Det kan være, der er nogen, der spørger herinde. Eller svarer herinde. Ja, jeg ved ikke lige, hvad det er for scener, han indviser til der. Nej, det ved jeg heller ikke lige. Så er der en, der spørger om... Men det, så må vi jo finde ud af det. Altså, så må vi jo vende tilbage med et svar. Vi må finde ud af det, så må vi vende tilbage med et svar på det efterfølgende. Det må være svaret på den. Yes. Kan IHC på sigt komme til at styre Dali? Det fik du også sidste spørgsmål. Ja. Spørger noget omkring Dali? De er det er de meget Dali. Vilde med Dali. Ja. Ja. Jamen, det kan det jo. Vi kan jo tilføje en Dali Gateway. Det kunne være, at vi har en fantastisk QNX Dali Gateway. Og det kunne være den, vi tilføjede, og så simpelthen kørte QNX'en ind sammen med det her system også. Og køre Dali den vej rundt. Så det kan man principielt godt den vej rundt. Fra IOC til Home Assistant og til en Dali Gateway. Eksempelvis vores QNX Dali Gateway. Mm. Allan, han vil så godt vide, hvad er næste punkt på vores IOC roadmap. Men det tror jeg ikke lige, jeg kommer til at fortælle her. Det vil jeg gerne lige holde kortene tæt ind på kroppen. Sidst vi kom til at lufte noget for jer, der har vi jo haft spørgsmål konstant lige siden. Så vi vil gerne holde kortene lidt tæt på kroppen. Martin, jeg kan altså godt lide spørgsmål. Ja, jeg ved det godt. Det kan jeg også godt. Jeg vil også gerne svare. Men der er nogle ting, vi lige bliver nødt til at holde lidt tæt på kroppen. Så spørger de om, Lars Even spørger om LED, din dimmeren, om der er feedback på den? Ja, det er der. Der er feedback på, den får nøjagtigt samme funktionalitet, som vi har i vores wireless i dag. Det vil sige, at vi har procentsats som tilbagemelding, og vi har et on-off-signal, der fortæller, om den er tændt eller slukket. Så det er samme tilbagemelding, som der er på wireless-komponenter i dag. Hmm. Så har vi Thomas Heller igen, der spørger, vil Velux vinduesstyring over IHC også fungere med tale så? Ja. Det hvis tænker jeg ikke, der er noget problem i. Hvis du har kørt den over Home Assistant, så er det jo bare opret. Det kan være en switch, en eller anden komponent, som du vil styre den på, som du så tilføjer til dine talekommandoer via Siri. Så ved at tilføje en ekstra komponent over i Home Assistant, det kan også være dit åben-lukke-signal direkte fra din Velux-blok i OC'en. Kør den op, og så brug talekommandoen. Så er vi fri for at stoppe, hvis det er i soveværelset. Så kan vi åbne lidt for vinduet om sommeren, når det er varmt. Mm. Vi har haft varme sommer i Danmark. Det sker en gang imellem. Ja. Hvilke komponenter skal der til for at få NILAN-ventilation til at tale sammen med Home Assistant? Jamen, om du snakker NILAN, eller om du snakker genvækstventilation, eller et andet ventilationsanlæg, er jo egentlig lidt ligegyldigt. Når du kører den ind i Home Assistant, så gør du det via en Modbus. De fleste anlæg i dag, de har Modbus på. Det er måske noget toledet system. Det nemmeste måde at gøre det på, af dem jeg har prøvet, er at konvertere det her tovejers system til noget TCP, og så kører Modbus'en direkte ind i Home Assistant, og på den måde kan vi få data omkring vores anlæg. Jeg har temperaturerne i alle fire ventilationsrør, har jeg oppe på min iPad-skærm derhjemme. Jeg har motorhastighederne, jeg har position på mit bypass-spjæld. Alt det får jeg ud via Modbus til Home Assistant, sender det direkte over som nogle tal i vores IOC-system. Hmm. Ja, og hvad du ellers har lavet derhjemme, det er jo super spændende. Altså, det hele kobler jo så også op på din HomeKit, at når det, du kører, det, så det kunne være, vi skulle lave en video med huset. Jeg synes faktisk, det kunne være lidt spændende. Så bliver der spurgt lidt om en trådløs temperatursensor. Jamen, jeg synes jo egentlig, jeg har svaret. Altså, der er ikke nogen planer om en trådløs temperatursensor lige foreløbig. Jeg har faktisk talt med Claus fra Sigsa om, ikke han synes, han skulle lave sådan en. Ja. Vi må se, hvad der kommer. Vi har i hvert fald ikke planer om at lave en trådløs temperatursensor. Nej. Har I ikke mulighed for at tilføje... En kablet temperatursensor er der jo rigeligt med muligheder for at finde andre temperatursensorer og sende signalerne over til IOC'en. Så simpelthen bruge en anden slags temperatursensor. Der findes jo nogen, der laver nogen, der er trådløs. Mm. Og i det her integrationsforum, der kan man jo sagtens integrere andre ting end lige
det er fra IOC'en. Så det er jo helt klart en mulighed. Yes. Så skal vi lige tage en wireless mere? Ja. Men det er ikke omkring nye produkter, det er omkring, hvordan sikrer man god dækning af de wireless produkter, vi så har? Det tror jeg også er et spørgsmål, I får tit nede ja, i supporten. Ja, det er det også. Jamen det sværeste omkring wireless, det er jo både dækning, og så er det de støjting, der nu ligger omkring trådløse signaler. Den bedste dækning er at placere den midt i huset. Er det et etplanshus, så sæt antennen op på loftet og vend den på hovedet, så den sender nedad. Den sender lidt bredere nedad, eller hvis den vender rigtigt, som man normalt vender en antenne, så sender den mest signal opad. Det giver ikke meget mening at have alle de trådløse signaler oppe i loftrummet, så derfor vender vi den på hovedet, så vi sender signalerne ned i huset. Centralt placeret, cirka 2 meter væk fra nærmeste wireless komponent, og ikke for lange kabler på fra IOC-kontrollerne ud. Hver gang vi sætter et længere kabel på, så minimerer vi jo den sendestyrke, den er til rådighed. Hver gang vi sætter en splitter på, så halverer vi. Så ved at lave lange kabler, splitter og fordele rundt i hele huset, så reducerer vi samtidig det signal, der egentlig er til rådighed. Så det giver ikke altid mening bare at sætte en splitter og en ekstra antenne, men prøv at placere den centralt, der hvor det er muligt, og så vend den på hovedet, send den højt. Så har vi Johnny med. Han spørger, om IHC varmestyring er egnet til jordvarme eller luft-til-vandvarmepumpe? Jamen, det kan jeg jo ikke se, hvorfor. Det er jo stadigvæk den fremløbstemperatur, vi kører, som kører ind til en blandingsløjfe. Og derfra er det jo, at vi kører varmestyringssystemet. Så det er jo en gulvvarme, ligesom alt andet. Om den kommer fra en varmepumpe, eller om den kommer fra fjernvarme eller et oliefyr, det er jo stadigvæk en temperatur, der kommer ind, som skal fordeles rundt i gulvvarmeslangerne. Jeg kører den selv på nogle radiatorer. Jeg bor i et lidt ældre hus. Så det er radiatorvarme, jeg kører, og så med vores varmestyring på. I forbindelse med det, så har Birger et spørgsmål i forhold til, hvis man vil sætte temperaturen i IHC fra Home Assistant, skal man så bruge setpoint-adressen i blokken, eller hvad skal man bruge til det? Det kommer an på, om det er en permanent ændring, du vil gøre. Er det en permanent ændring på din temperatur til, når du er hjemme, og det er dag, jamen så lægger du den ned i den, der hedder setpunkt på normal temperatur. Er det nattemperaturen, så ændrer du den, der hedder nat, og så har vi en, der hedder dag ikke hjemme. Det er, så du kan ændre alle tre setpunkter ved at gå ind direkte på den, der hedder setpunkt. Eller også så kan du vælge den, der hedder aktuel setpunkt, så sætter du en midlertidig. Den vil så blive overskrevet næste gang, du laver en ændring i det. Så hvis man ikke overskriver selve sætpunktet, så er det kun en midlertidig ændring. Thomas Nielsen spørger, hvordan fungerer det med, at systemet kan se, om man er hjemme eller ej? Det her, du viste med geofencing. Altså, vi kan måske hurtigt lige forklare det. Ja, altså det fungerer, at vi har jo vores iPad, som sidder ude på væggen herude. Det er ligesom vores hjemmeposition. Fra den hjemmeposition, som iPad'en har, så måler den til min telefon, og når jeg kommer 250 meter, cirka, i nærheden af den iPad, så siger den, nu er jeg hjemme. Og når jeg er 250 meter væk, så siger den, nu er jeg ude. Så den kører ude hjemme med cirka 250 meters position til iPad'ens position. Det kan også være et Apple TV eller noget andet, man har siddende. Kim, han vil gerne lige høre, du snakkede før om, at man ikke må sætte for lange kabler på. Hvad er det? Hvad er for lange kabler? Jamen, er det 2 meter eller 5? Jeg tror gerne, han vil have noget konkret. 2, 5 og 10 er ikke for lange, det er dem, vi sælger. Okay. For lange kabler, det er dem, som vælger at forlænge et 10 meter kabel med yderligere 10 meter kabel på, så du når 20 meter. Det betegner jeg som for lange kabler til en IOC-installation. Der er simpelthen for stor dæmpning i signalen, når vi gør det på den måde. Yes. Bum. Ja, altså det er jo fantastisk. Du tager dem bare fra en ende af. Jamen det har jeg næsten gjort, og så bliver der svaret på dem alligevel. Der er en, der spurgte lidt ind til, men det har de også svaret på. Bredden på vores nye, vores kommende dimmer. Ja. Det er jo 36 mm. Det er en standard, ligesom den gamle Uni 400. Udseendemæssigt ligner den meget. Den har 2 knapper på forsiden, hvor Uni 400 den kun havde 1. Det er 1 til hver kanal. Og det er jo en 2-kanals dimmer, vi får. Yes. Og jeg kan se her, at vi er inde og skabe rigtig mange medlemmer hos Dansk Home Assistant Group lige nu. Det bliver der også kommenteret på. Det håber vi, de er glade for.
Mikkel Skovgaard Sørensen, som laver funktionsblokke, tror jeg her, kan jeg læse i, ja. I fritiden. Han spørger, om det kunne tænkes, at vi aktivt går ind i samarbejde med dem, der hjælper os med at lave software. Det må så være Home Assistant og integrationer osv., går jeg ud fra. Mikkel skriver for eksempel ny hardware. Det tror jeg. Om vi aktivt går ind i ny hardware direkte, nej, det gør vi nok ikke. Men har de nogle spørgsmål til det, så er det da helt sikkert, så finder vi der nogen, der kan hjælpe med at svare, hvis vi finder, at det er et behov. Mm. Fordi vi har jo udviklere siddende, som har noget dyb teknisk indsigt i, hvad produkterne gør. Så det må vi kunne trække på. Ja, det tænker jeg også. Hvis de kommer med nogle fantastiske produkter, så må vi kunne trække dem frem. Ja, helt sikkert. Thomas Heller spørger lige igen med det der med iPhone og afstand til iPad og hvordan man sætter alt det op. Altså jeg tror, det skal man ind og læse på Apples side. Der står det meget godt forklaret egentlig i nogle guides også. Ja, og ellers så var det i forhold den del, til automatisering. Jeg også gennemgik i heroppe. Så i den PowerPoint, der bliver lagt ud sammen med webinaret, når det kommer ud på Uddannelsescenterets hjemmeside, jamen der kommer det også til at ligge guiden herfra, hvordan jeg har gjort det. Så det er en mulighed lige at kigge den igennem, og ellers så er det, Apple har også guide til, hvordan man gør det. Mm. Nå, og som Bjarne rigtig skriver, nej, det var ikke Bjarne. Nej, det var Emir. Hende kender jeg. Hun spørger, om ikke vi havde en konkurrence. Den jo, skal vi jo også lige nå. Det skal vi også tiden nå. Løber, jamen, jo. Vi vil jo så gerne svare på spørgsmål. Ja. Skal jeg tage den? Jamen, konkurrencen, den går ud på, den der først skriver til mig, hvad var det, man kunne vinde i dagens konkurrence inde i chatten? De vinder den simpelthen. Så det skal vi bare lige have et svar på. Og der er lige lidt forsinkelse på her. Så, hvad er det, man kan vinde? Så kan vi måske i svare Morten Larsen. Han spørger, to kanaler på den nye dæmmer. Hvad betyder det? Jamen det betyder, at man kan dæmpe to forskellige lamper med den samme lysdæmper. Så det er sådan set to lysdæmper bygget sammen i én enhed. Det er sådan rent teknisk, der har man lagt to lysdæmper ved siden af hinanden, som dæmper hver sin lampe. Yes. Og så gik det. Så kommer der svar. Stop. Der er allerede nogen, der har svaret. Og det var faktisk Peter, der svarede i de HC-kursus. Arbejdslampen, det var jo i vores julekalender. Det, man kunne vinde her i dag, det var et gratis i HC-kursus. Så det var Peter, der vandt. Peter, jeg skal bare lige have dig til at skrive noget fuldt navn eller et eller andet, så vi kan få fat i dig, medmindre du er logget ind via Google eller Facebook. Fordi ellers så er det svært at finde frem til dig. Fantastisk. Yes. Jamen, det glæder vi os til at se Peter på kursus. Ja. Har du sagt, at på kurset, der får man en controller med hjem, når man går hjem? Ja, det kunne vi da godt lige reklamere lidt for. Det må vi da også reklamere lidt for. Det gør man jo, når man er på grundkursus, så udleverer vi en controller, som man får med hjem. Så det får Peter. Yes. Tillykke ham. Han har vundet et kursus og en controller. Yes. Hvad kommer der så? Så spørger Stefan i forhold til prisen på den her demo. Det kan vi jo ikke styre, det sagde Carsten også i tirsdags. Det er jo vores grossister, der sætter priserne på de her ting, de sælger til jer. Så vi vil helst ikke ud med nogle priser, fordi det er ikke os, der styrer det ud mod jer. Men det bliver en god pris, så meget kan jeg sige. Det håber jeg da. Det synes jeg i hvert fald. René spørger, er der en øvre grænse på 10 stykke lyskilder på den nye dæmmer, for eksempel? Det har vi jo på alle vores lysdæmpere, så indtil videre, ja, så kører vi max 10, som vi gør på alle de andre lysdæmpere. Og det bliver jo igen, ligesom vi har på Fuga, som vi har på Wireless og KNX, jamen så er det vores lysdæmperguide, vi skal bruge, den man finder inde på lk.dk, hvor vi kan komme ind og se, hvad passer sammen med lyskilder op imod de enkelte dæmpere. Der vil den her også komme ind og ligge, så vi kan bruge lysdæmperguiden til at finde ud af, hvad er det for en lyskilde, der passer sammen med. Men som udgangspunkt er det stadigvæk 10. Man kan også lave den synkronisering på dem, så du kan lave to kanaler, de kan synkroniseres sammen, så man kan komme op på 2x10 på den samme. Så det er en mulighed. 2x10, synkronisere dem, så har man 20. Jeg tænker også, at vi er ude at være noget der til, hvor tiden faktisk er løbet fra os. Jamen, det går stærkt, når man har det sjovt. Det går stærkt. Det er jo trist, vi er allerede færdige, ja. Så vi må snart have gang i et til. Ja. Jamen, jeg tænker ikke, der er mere tilbage end at sige tusind tak, fordi I var med i dag. Og tak fordi for alle jeres mange spørgsmål.
der bliver ved med at komme flere ind. Vi håber, vi kan lave nogle flere af de her webinarer i fremtiden. Men ellers vil vi bare sige tusind tak for i dag, og tak fordi I lyttede med og deltog aktivt. Jamen, jeg vil også gerne sige tak. Det har været hyggeligt at have med. Håber at se jer igen.